Det moderne gennembrud og Georg Brandes. Det moderne gennembrud er den litterære periode, der opstod som en reaktion på romantikken. Den franske revolution i 1789 sendte en liberalistisk bølge op gennem Europa. Denne bølge ramte også Danmark, og industrialiseringen gik i gang. Industrialiseringen blev baggrunden for det moderne gennembrud, og det moderne gennembruds start i Danmark kan man sætte til den 3. november 1871. Her holdt Georg Brandes en forelæsning på Københavns Universitet, som omhandlede den danske litteratur. Han kritiserede litteraturen og påstod, at de danske forfattere sakkede litterært bagud. Han ønskede at se en realistisk gengivelse af virkeligheden, i stedet for beskrivelser af et drømmesamfund. Forfattere burde tage til emner til debat, og Brandes ønskede diskussioner af emner som seksualitet, politiske forhold, religion og ægteskab. Det var Brandes egen idé at kalde tiden for det moderne gennembrud, og den idé opstod, fordi han havde et ønske om at bryde noget, og det gjorde ordene det moderne. De ord brød nemlig tidligere traditioner og værdier. Han mente, at udviklingen var gået i stå, og det var der meget enighed i fra befolkningen. Brandes forelæsninger inspirerede mange forfattere, og undergenrer af det moderne gennembrud begyndte at dukke frem. Naturalismen med sit fokus på arv og miljø havde grundtanken, at mennesker var en del af naturen, og derfor var det underlagt naturens lov. Naturalismens mest kendte forfattere var J.P. Jacobsen, som blandt andet oversatte Charles Darwins bøger. Den kritiske realisme blev også meget udbredt. Forfattere som Henrik Ibsen var meget optaget af samspillet mellem individ og menneske. Han bragte mange samfundsmæssige problemer til debat. Der var især stor fokus på undertrykkelse af kvinder. Ibsen og resten af de kritiske realistiske forfattere gik ind i deres tid og forholdt sig kritisk til samfundet. Der var også under det moderne gennembrud, at kvindernes rolle i samfundet for alvor ændrede sig. Samtidig med at kvindebevægelsen sprød frem i samfundet, dukkede der også en række bemærkelsesværdige kvindelige forfattere op. I dag ser man det moderne gennembrud som en tid, hvor der skete mange samfundsændringer. De samfundsændringer, der var, har haft stor betydning for det samfund, vi har i dag. Det var en tid, hvor der skete mange ting. Kvinderne krævede rettigheder og uddannelse. Det unge demokrati og vores politiske system skabes. Arbejderne i byen og landbefolkningen kæmper sig til en stemme. Og det var en tid, hvor foreningslivet blomstrede, hvor uligheden i samfundet italesættes, og hvor religionens rolle i samfundet debatteres. I den tid havde man store drømme og forventninger til fremtiden. Det var en tid, som var fyldt med optimisme, drømme og håb. Man troede, at mennesket var på vej mod bedre tider. Det var en tid med mange nye opfindelser, og der var fuld fart på de teknologiske udviklinger, og man begyndte at kigge mere på det naturvidenskabelige. Socialismen vandt sig frem, hvor holdningen om fællesskabet bør tage sig af alle i samfundet havde en stærk indflydelse. Dog fik liberalismen, som er troen på den enkeltes frihed, også et indtryk. Man begyndte at se på vilkårene for arbejderne, bønderne, kvinderne, de fattige og de syge. Kunsten under det moderne gennembrud var meget anderledes end romantikkens smukke og idylliske malerier. De malerier, der nu blev malet, var meget mere realistiske. Man pyntede ikke på sandheden, men malede tingene, som de var. Problemstillinger under det moderne gennembrud. Brandes, som vil blive omtalt senere i videoen, har tidligere sagt, problemer skal ikke forties, men sættes til debat. Og dette citat det beskriver det moderne gennembrud rigtig godt, da kunstnerne udtrykte deres holdninger til samfundsproblemstillinger. Særligt var der 4 problemstillinger, som blev debatteret under det moderne gennembrud. De 4 problemstillinger var forhold til religion, modsætninger mellem de 2 tidsaldre eller generationer, sociale modsætninger mellem samfundsklasserne, forholdet mellem kønnene. Og jeg vil uddybe 2 af disse problemstillinger, som er forhold til religion og forhold mellem kønnene, da det er de 2 problemstillinger, som er rimelig væsentlige under det moderne gennembrud. Forhold til religion var et meget omdiskuteret emne, da religion før i tiden havde været det hellige og det gode liv med troen på noget, der var større end mennesket. Gud var før i tiden forbundet med guddommelighed, skønhed og lykke, og det var Gud, som havde skabt mennesket. I 1870'erne mente flere mennesker, blandt andet tyskeren Ludwig F., at Gud var noget, mennesket havde skabt og ikke omvendt. Folk havde altså skabt Gud, fordi de havde et behov for at tro på noget, der var større end mennesket. Og denne tankegang satte sig i gang i debatten om religion, og spørgsmål som, hvad var religion egentlig, hvorfor troede så mange på noget, som ikke var bevist, hvordan opstod det egentlig, hvorfor var Gud så guddommelig osv., blev debatteret under det moderne gennembrud. Forhold mellem kønnene. Der var i starten af det moderne gennembrud stor forskel på kvinder og mænd.
Kvinderne havde ikke adgang til universiteter og gymnasier, mens det der svarede til folkeskolen i dag, var kønsopdelt. Opdelingen kunne også ses i hjemmene. Kvinderne stod for det huslige, hvilket døtrene også blev opdraget til at gøre, mens mændene var husets overhoved og skulle forsørge sin familie. Og det blev sønnerne så opdraget til at gøre. Der var også forskel på kvinder og mænd i forhold til seksualitet. Drengene blev opdraget i seksualitet, mens pigerne ikke anede noget om seksualitet før ægteskabet. Industrialiseringen og moderniteten skabte nogle udfordringer til de eksisterende kønsroller og den herskende morale i samfundet. Disse udfordringer satte i gang i debatten om køn og morale. Brandes var blandt andet kritiker af kønsopdelingen og moralen, og han gjorde op med disse forhold og begyndte at tale om fri kærlighed og erotik uden for ægteskabet. I 1880'erne tilspidsede debatten om kvinder og mænd i den såkaldte sædelighedsfight, som var debatten om ligestilling. Hovedspørgsmålet for sædelighedsfighten var, om ligestilling betød, at kvinder skulle overtage mændenes fri seksuelle morale, eller mændene omvendt skulle lære kvindernes selvbeherskelse. Maleriet, som I kan se her, er malet af Erik Henningsen. Det er fra 1886 og har en latinsk titel, Summum Jus, Summa Injuria. På dansk hedder det Den højeste ret, det største uretfærdighed. Maleriet har også en undertitel, som er Barnemordet. På maleriet ser man 6 personer og en hund. 3 af personerne er en del af overklassen. Dette kan tydeligt ses på deres udklædning, som blandt andet ligner politiuniform. 3 af de andre personer tilhører den lavere klasse, hvilket man også kan se ud fra deres tøj. Deres tøj er nemlig meget gammelt, brugt og beskidt. Med undertitlen Barnemordet kan man forestille sig, at de 2 mænd er ved at finde et dødt barn, som tilhørte kvinden. Erik Henningsen forsøgte med sit maleri at pege på et af de vigtigste problemer i samfundet dengang. Dette samfundsproblem var nemlig, at kvinder måtte ikke blive gravide uden for ægteskabet. Kvinder uden en mand havde ingen mulighed til at forsørge barnet. Hvis en ugift kvinde så blev gravid, blev hun nødt til at skjule sin graviditet og komme af med barnet straks efter fødslen. Straffen var dog meget hård, hvis en kvinde blev opdaget med at slå sit barn ihjel. Som så kan ses på maleriet, så er kvinden tydeligvis blevet opdaget i det. Dengang havde kvinder ingen rettigheder eller muligheder for at kunne være selvstændige. Georg Brandes. Georg Brandes' fulde navn er Georg Moritz Cohn Brandes. Han var dansk kritiker og litteraturforsker og havde stor indflydelse på skandinavisk litteratur fra 1870'erne. Brandes er født i 1842 og døde i 1927 i en alder af 85 år. Han voksede op i et jødisk grossererhjem, hvor han som 22-årig lagde an til en nobel universitetskarriere med magistergrad, som ikke blev til noget. Hans debutbog, Dualismen i vor nye filosofi fra 1866, angreb efterromantikkens officielle sammentænkning af tro og viden. Efter at han havde studeret i en række toneangivende kulturnationer, som blandt andet Italien, Frankrig og England fra 1870 til 71, hvor han knyttede personlig kontakt til nogle af tidens førende skikkelser og mødte socialliberal tankegang, kom det til at forme hans holdninger omkring frihed og frisind. Brandes berømmelse startede i 1871, da han kom hjem fra sin rejse og undervejs havde besluttet sig for at danne en række forelæsninger over hovedstrømninger i det 19. århundredes litteratur. Pointen var, at den danske litteratur ikke havde budt nye idéer udefra velkommen. Forelæsningerne var en succes og blev senere udgivet i et 6-bindsbogværk. Udover hans berømmelse blandt de mange tilhørere blev en række yngre danske digtere, som blandt andet J.P. Jacobsen og Holger Drachmann, grebet af hans tanker, som senere blev formidlet gennem deres forfatterskab og skabte det moderne gennembrud i digtning. Derfor siges det, at selve udtrykket det moderne gennembrud blev skabt af Brandes selv i 1883. En sag, der fik stor indflydelse for Brandes virke, var en stillingsbesættelse af professorat i litteratur ved Københavns Universitet. I 1871 søgte Brandes stilling, en stilling, som han var fagligt selvskreven til, men ikke fik. Derfor måtte han nøjes med sin skribentvirksomhed, hvor et professorat ville have givet ham bedre udfoldelsesmuligheder for det talent, han besad. I 1901, efter et systemskifte, fik Brandes som en gestus tildelt et professorat uden forelæsningspligt. Et nederlag, som blandt andet var udelukkelse fra den danske presse, fik Brandes til i årene 1877 til 1883 at slå sig ned i Tyskland, hvorfra han drev sin skribent- og foredragsvirksomhed. Herunder udbyggede han sine udenlandske relationer og vandt anerkendelse som en af tidens førende litteraturkritikere. Sammen med hans politisk engagerede lillebror Edvard Brandes stod de bag oprettelsen af dagbladet Politiken.